Hjertelig velkommen til første udgave af Vodcast med Indefodbold.dk. Navnet, det kan vi arbejde på. Har du noget i tankerne, det kunne hedde i stedet for Vodcast med Indefodbold.dk? Nej, det har jeg faktisk ikke. Jeg tror, du har gået tykket over mere, end jeg har. Ja, men jeg ved ikke, om der er nogen af dem, der er gode. Så skal vi ikke lade dem derhjemme komme med et par bud på, hvad det kunne hedde i stedet for? Man kunne lade sig inspirere af bander og trægulv og den slags stof. Dem derhjemme, de kommer med bud i kommentarsporet eller sender en besked af opfordringen herfra, og så kan vi håbe på kryds alt, hvad vi har. Ellers så bliver vi kreative. Og alternativet til det er, at det hedder Vodcast med Indefodbold.dk. Godt. Dagens Vodcast er sponsoreret af Mirs Biler. Mirsad Sulic har været så god og er i år eventpartner på DM i Indefodbold, som vi også lige hurtigt får vendt her. Fedt. Det bliver jo afholdt i Forum Horsens 17. januar 2026. Der skulle lige til at... Må jeg sige en ting? Ja. Altså, det er jo fedt allerede nu at mærke den opbakning, vi mærker. Altså, helt sådan, nogle gange så har man sådan en tvivl om, er det en god idé? Er det en dårlig idé? Og der mærker vi jo bare en støtte og en tro på, at det bliver rigtig, rigtig godt. Det lugter af at blive rigtig, rigtig godt. Vi har solgt over 10% af billetterne, og sæsonen er et stævne gammelt ud af 20. Ja. Det stævne, der er gammelt, det skal vi snakke en lille smule om i dag. Så skal vi snakke om, jeg kommer til at lige kigge her, så skal vi se frem mod Vivild, Sparkassen Danmark Cup, der bliver afholdt lørdag. Så skal vi snakke om, hvad det her podcast egentlig kommer til at handle lidt om, hvor tit det kommer ud. Mm. Og så skal vi snakke om alle de hold og alle de stævner, og den exceptionelle gode opbakning, vi har fået fra start af på det her. På den her indendørs sæson, der startede i lørdags i Vildbjerg. Ja. Der var du afsted sammen med den gode Andreas Bøjsen. Ja. Jeg sad i parken og fulgte med på stream. Det var meget usagligt, men det så godt ud. Var det også det? Det var rigtig godt, og det var en rigtig, rigtig god start. Jeg synes alle havde positive ting at sige om stævnet, og nogle gange, som jeg også sagde til dig efterfølgende dagen, det var, at nogle gange så kan vi jo godt synes, at noget er godt, og det er godt arrangeret, og vi kan synes, det er godt fra indebolds perspektiv, men nogle gange så er det også fedt lige at få bekræftet af holdene, og dem, der var i hallen. Og først og fremmest holdene, de var glade for at se hinanden, men de var virkelig også glade for måden, de var bygget op på i Vivild, og var godt tilfreds med arrangementet i sig selv, strukturen. Der var ikke noget, der manglede der. Samtidig så var det også en glad stævnearrangør. Han var glad og godt tilpas og tilfreds med tingene, og følte, at det gik rigtig fint det hele. Det var i hvert fald sådan, jeg så det. Så håber jeg, at de er med næste år igen. Det tror jeg også, du gør, Daniel. Ja. Det kunne være fantastisk. Samtidig så var det jo altså mange folk i hallen i forhold til, at der var landskamp. Det var første stævne. Der var for mig også overraskende mange, der så med hjemmefra på det tidspunkt, vi var på fra. Det er godt at have noget med landskampen at gøre, den ikke var særlig god. Det var ikke så meget værd, kan man sige. Men altså, det var generelt rigtig positiv vinde over det her, og en rigtig, rigtig god start på sæsonen. Så det vil man da gerne sige tak for herfra. Det var særdeles fremragende, i hvert fald at følge med i. Og ros til dig for det stykke arbejde, og Andreas selvfølgelig også. Og stor ros til holdene. Vi har jo snakket om et par gange førhen, at de første stævner, der er kvaliteten ikke sådan helt, hvad man synes, den burde være. Og der har jeg en anden følelse i år. Enig. Og så kan vi snakke herfra til juleaften, om det har noget at gøre med, at vi starter ud med et guldstævne. Og at de store hold i gåseøjne, de også så skal være klar fra start af, fordi ellers så er der nogen, der hurtigt kan stikke af. Det kan have indflydelse. Det kan også være, at sommeren og efteråret det simpelthen har været
i år for lang en periode uden indendørs fodbold, til at nu vil man bare gerne tidligt i gang. Jeg ved det ikke. Nej, jeg tror, du har fuldstændig ret, Daniel, fordi altså, vi brugte jo også udtrykket, i hvert fald en gang på streamen, at det var som at lukke kørt på græs. Altså, man kunne jo bare se, at det var glædens rus, og så er det, som du også helt rigtigt påpeger, ser vi de her profiler så tidligt normalt. Og der kan vi da gå ind omkring det senere, hvem det var, og hvem vi synes, der var profiler, og holdmæssigt og sådan noget. Men jeg synes virkelig, at niveauet var godt, og der blev gået til den også. Altså, der var en vilje, jeg ville vinde. Der var også en vilje at blive 4, 5 og 6'er i det her. Og der var der også nogle stykker bagefter, der fik nævnt, jamen, vi vil bare gerne til DM. Det er så vigtigt i år at komme til DM. Derfor skal man bare få skabt nogle point sammen. Ja. Og DM, det er jo også noget, vi allerede nu glæder os til. Noget vi er i gang med at forberede. Ja. Og det kan jo måske lyde en lille smule vildt med tanke på, at det føles som om, at det er om lang tid. Fordi der er så mange stævner, som der er i år. 20 indtil videre i talende stund. Kvalifikationsstævner. Lad os lige vende det. Det er jo helt vildt så mange stævner der er. Ja. Og så mange guldstævner der er. Ja, den kan man jo vende, fordi jeg tænker, det er jo en positiv case for os. Og især så længe, at der ikke er et overbefolkning. Altså lige nu er vi et godt sted, fordi der er et passende antal hold, der er rigtig mange hold, passende antal hold, og der er også et passende antal stævner. Så der synes jeg, vi er et rigtig godt sted. Jeg er lidt spændt på fremtiden egentlig også. Det kan vi snakke ind i, når vi kommer længere hen i forhold til, kan der komme for mange hold, kan der komme for mange stævner, kan der ligge flere stævner samme dag. Det er vi jo allerede begyndt på i år med, at der ligger nogen samme dag, som er en succes. Ja. Men det er også om fredagen, for at det ikke kan indeholde helt så mange. Og det kan vi jo kun, fordi der er så mange hold. Præcis, og jeg står selv med 6 på ventelisten til et af mit stævner, så det er jo virkelig sådan en case, der man kan snakke længere om, hvad der er rigtig forkert. Jeg synes lige nu er vi et rigtig positivt sted, med positiv vinder over den her sport her, og så er der også bare stævner med god kvalitet. Der er selvfølgelig nogle stævner, der har en masse traditioner, men der kommer også nogle nye, og jeg kan godt forstå, at de synes, det er nemt at gå til, fordi holdene er der. Indtjeningen igennem holdgebyrerne, jamen de er der allerede. Så på den måde, så er det jo en succes. Man ved, der kommer et minimum antal hold. Ja, og vi er jo også kommet til et sted, os to, hvor når vi får en stævnearrangør i røret, der gerne vil være guldstævnearrangør, eller hvad det nu er, sølv, bronze, så er det jo lige før, at vi med ro i maven kan love, at der kommer 25-30 hold til det pågældende stævne. Og den ro omkring den del betyder ufattelig meget for stævnerne. Og derfor er det også ufattelig positivt, at holdene er begyndt. Og det har været en lang sejrkamp. Ja, det har det. Men de skal nu engang have ros for det, når nu de er begyndt på det. Enig. Og tilmelde sig tidligt, så man ikke 2 dage før eller dagen op til en tilmeldingsfrist sidder med flere knuder i maven og ondt i hovedet, fordi får jeg nu de der 25 eller 30 eller 40 hold, som jeg har lagt i budget til, eller som jeg har lovet nogle sponsorer eller tilskuere, aviser og hvad ved jeg. Det ser man jo virkelig positivt på internt. Enig. Og det er fuldstændig rigtigt. Og jeg synes, meget positiv case, altså i forhold til det her med holdene. Det synes jeg, det skal de have ros for. Det må vi ikke glemme at rose en gang imellem. Man kan jo også se, at hvad kan man sige, interessen for det vi laver, os to, for sporten, for konceptet og så videre. Det er også, hvis jeg må afbryde, det er vel også grunden til, at vi sidder her nu og laver det her. Hvis produktet ikke havde noget, der kunne bygges videre på, og hvis vi ikke synes, at der var noget at hente et sted, så gad vi heller ikke køre land og rige rundt i forhold til og livestream, men også at lave det her podcast. Vi gad ikke at sidde her en hverdagsaften og bruge en halv time på at snakke om noget eller nogen, hvorimod vi kunne have brugt på noget andet. Præcis. Familie, fritid, venner. Og der er det jo heldigt, at dem derhjemme ikke skal høre på os hver gang, men også nogle andre. Men det er bare for at sige, at det er fordi vi mærker en interesse, at vi også skal forsøge at følge med strømmen her. Ja da. Og det gør vi jo med det her koncept podcast med indefodbold.dk. Og det kommer til at være
som udgangspunkt i hvert fald et afsnit, der kommer ud en gang om ugen. Fedt. I dag med os to. Og i næste uge Ja. med Mirsad Julic, der Fantastisk. er, kan vi så lige nævne en enkelt gang mere i dag, altså, hvad hedder sådan noget? Eventsponsor. Eventsponsor Ja. til DM, og også sponsor på afsnittet her i dag, afsnit 1. Han er med i næste uge, og vi håber jo at kan fortsætte det med at have spillere, nuværende spillere, tidligere spillere, legender, tilskuere, andre interessanter med. Om det så er mig eller dig, der fører takstokken, Det tager vi derfra. det tager vi gang til gang. Men nu engang, her og nu, så er det sådan det, konceptet er, og gerne skulle blive. Og der tænker jeg også, der skal også, hvis der er mulighed for det hjemme i forhold til, jamen det kan være et kommentarspor, det kan være en besked til os, hvem vil I egentlig gerne se? Hvem kunne Ja ja, da. godt tænke jer at høre fra? Har man et kæmpe behov for at høre fra en eller anden spiller i måske den nuværende forfatning, hvor vi er i verden i dag, profiler, nogle af dem, der er på vej, nogle unge, det kan være, eller nogen fra gamle dage. Det byde ind. Byd endelig ind, og også gerne med spørgsmål til os, Gerne. eller til de gæster, I foreslår. Jeg så tænker, tager vi da- jeg tænker, man kan runde af med spørgsmål hver gang. Det er Ja da. fantastisk fint. Ja, Det er absolut. en god måde at gøre det på. Vi har også, vi har jo en enkelt gang lavet optags i sidste uge, hvor vi brændte nogle spørgsmål af, så det skal vi da ikke være for fine til at tage med endnu en gang. Skal vi snakke mere om Sejer Pedersen Cup, eller skal vi ligesom bare lukke den af? Har du Jeg har du noget? kunne tænke mig at sige en lille smule om det. Ja da. Fordi nogle gange så kommer man jo med nogle forventninger i bilen på vej derop. Både i forhold til, man skal også huske at rose nogle hold. Altså ligesom at vi kommer til at der er nogle hold, der kommer til at få lidt kritik en gang imellem. Det skal de jo vende sig til, og det skal de have lov til også at få her for os, eller fra dem, der sidder her der også. Det kan være kritik fra sig selv, eller for os, det er lige meget, hvem det er. Ja da. Så kan det være fint lige at evaluere det en gang imellem. Det vil vi jo gerne have med, den ting. Og der synes jeg jo, at der var nogle hold, der skuffede oppe til det her Sejer Pedersen Cup. Jeg tænker Selecte Car Leasing. Jeg mødte godt nok Nordnes som en af de første i hallen. Ja. Fantastisk dejlig gensyn, hvis han også er med. Mon ikke. Men han siger, at vi er kun 4 mand afsted i dag. Jeg skal spille begge veje. Ja. Det bliver svært at gå videre. Men altså, som navn derhjemmefra, når man sidder så med på livescoren, så vil man jo tænke, hvad fanden sker der? Selecte Car Leasing røg ud til det. Altså, der kunne jeg godt gå gispe igennem nogle af dem, der følger med, ikke også? Ja. Og der vil jeg bare sige, det var ikke unaturligt. Stadigvæk var det ikke kønt. På dagen var det ikke unaturligt. Nej, og det var ikke kønt, det er jeg med på. Men de to, der skulle med oprejspanden også bagefter. Jeg kunne godt lide der med. Men nu er vi i gang. Vi har fået blæst lungerne ud her indenfor. Og det er som om, det betød også noget for dem. Og så manglede man jo også profiler i Kasper Madsen, også blandt andet Søren Ildsø, som også er nogle af dem, der bærer den offensive del af banen. Så det gav måske god mening. Så dem har jeg i hvert fald lige noteret mig. Så har jeg noteret mig, at det var jo nogle skuffende Saxo-drenge, der gik hjem også. Dem talte vi en lille bitte smule op i vores optakt også. Det synes jeg, vi skal blive ved med at gøre, fordi der er virkelig noget i dem. Tidligere Dancake. Ja, tidligere Dancake. Saxo advokater. Og de skuffede også, at de var jo millimeter fra at gå i en finale-runde. Men de var skuffet over det, fordi de har noget at hente. Ja. Så dem vil jeg nævne. Og så er der de der subtophold, hvor man kan sige, det er jo nogle af dem, man håber at kunne se lidt ind i det. Der har jeg skrevet Fittersund ned, som var nogle af dem, der endte i det der B-slutspil. De er til mere. Og så Philly Sneaks er også til mere, synes jeg. For nu skal jeg ikke nævne alle hold, der har været der hele dagen. Men jeg bliver lige nødt til at nævne 2 hold, som er skuffet over deres resultater, men som egentlig spillede god fodbold. Friheden-gruppen, synes jeg, kom med noget. De slog ikke til på ranglisten, men de spillede egentlig fin bold, og der skulle ikke have været meget til, for de havde været der. Jørgensen Utoft det samme. Ham også rigtig fint niveau, og var også tæt på at snige sig med videre. Ja. Så har vi vist været rundt om dem, vi sådan lige synes, der manglede det sidste. Og når du nu engang så runder Sejer Pedersen af på den måde, Ja. så er jeg jo virkelig, virkelig fortrøstningsfuld og spændt på stævnet lørdag. Også mig. Sparkassen Danmark Cup. Ja. Hvis vi lige skal tale en lille bitte smule ind i det. Det kan vi godt. Jeg sidder lige og kigger på puljerne. Ja, det gør jeg nemlig også. Og altså, igen, højt niveau. Glæder mig, fordi
Kigger man på puljerne hen over det, rigtig fint niveau. Glæder mig til at se jbsit.dk igen. Det er et af de hold, jeg har savnet nogle tilmeldinger fra. Ja. Har jeg også skrevet til Øster. Kom nu I gang. Men det er lidt svært. Så det er også en af dem, jeg glæder. Phoenix Tag kunne også godt være sådan en dag. De også begynder at komme i gang. Nu nævnte jeg Jørgensen Utoft som et hold deroppe. Phoenix Tag, tidligere F100. Rigtigt. Var også godt med. Og så en af mine helt store favoritter, og det vil de nok være hver gang, El Danés. Ja. Hvor jeg har fået... Tidligere Malmøs Pædofog. Og jeg har fået tilsendt en video af deres... det har jeg ikke engang fortalt dig, tror jeg. Jeg har fået tilsendt en video, eller ikke en video, en sms. Talebesked. Hvor han lige udtaler det for mig. Okay. Så altså, hvis jeg får skal vi prøve at... kan du finde den? Ja. Og så sætte højtaler op til... jeg kan godt prøve. Altså, så prøver vi. Hvis det ikke lykkes, så lykkes det ikke. Og den er væk. Nå. Du kan se, at jeg har svaret på den. Men den lader. Så det var flot, vi lige fik det med. Fedt. Fedt. Men den var der. Men det var... Men du jeg går ud fra, så har du fuldstændig styr på den udtalelse. Og det er jeg bekymret for. Der ligger det fuldt ansvar på dig. Men i hvert fald El Danés, synes jeg kunne... Og dem har jeg forventninger til. Dem tror jeg virkelig på, fordi de har noget at komme med. Og for mig var det en kæmpe skuffelse, at de blev 6'er i weekenden. Jeg må også sige, at jeg sidder i parken og kan se, at de bliver 6'er og tænker, gik luften af ballonen, eller hvad skete der egentlig? For det var jo et hold, der blev 2'er til DM sidste år. Og det er jo slået af deres byvenner. Præcis. Sparbeste Thy. Stormagten. Men også den farlige, fordi det første stævne, ikke også? Ja. Og fordi, altså, der var jo ingen, der havde nævnt og sagt Lineage Logistics, da vi tog hjemmefra. Nej. Og vi havde ikke tænkt, okay. Og havde der stået Flisebørsen, som er det tidligere Flisebørsen, præcis. Så havde jeg stadigvæk ikke tænkt top 2. Nej. Så respekt til det. Al respekt til... Det var virkelig stærkt. Og millimeter før løb med det. Ja. Skal vi runde vinderne kort, inden vi... Ja, og så hopper vi over i... tiden løber. Ja, enig, vi er allerede over halvvejs, så vi skal... Grafisk idé. Slå til, da det der skulle slås til. Ja, bestod af Simon Ries, Mikkel Jespersen, Jonas Skærlund, Morten Munk, og Harbo. Jonathan Harbo. Publikumsyndling. Hold da op. Ja, og er det... jeg ved ikke, hvad der sker. 9 ud af 10 stævner. Ja. Publikumsyndling. Ja, det er det. Du er også jeg er lidt fan også. Det må jeg sige. det må man ikke være. Men der er et eller andet over det. Jeg ved sgu ikke, hvad der sker. Men han rammer på en eller anden måde lige inden for skiven. Og det er åbenbart andre steder. Men det er jo fordi... Og vi kan jo snakke om det her længe. Men han er jo også... Altså, han er jo lidt det... Altså, han er sådan en publikums... jeg er enig i nogle af... Altså, nogle gange så mangler man lidt den der type, der sparker i banden og laver nogle provokerende ting og også laver lidt sjov og han er jo også typen, og det er måske lidt det der er det spøjse ved ham og dem, siger jeg så i flertal. Han er jo typen, der kan rende og grine. Det er det, jeg synes, jeg kan lide. Altså, jeg føler, at der altid er smil på læben over ham. Jeg føler, at han er så let til at være med. Og, altså, jeg kan huske sidste år, da de havde det lidt smule svært i starten, Sparbeste Thy, så han en af dem, kom nu drenge, og vi er jo kraftedeme for os. Altså, sådan han havde en eller anden tilgang til det, så ros til ham. Vi endte jo med at gå og sige, kom nu, hele tiden. Fordi det var noget af det, der var gentagende fra ham af. Men jeg lytter mig også til, at der ved nogle stævner, hvor det bliver en lille smule for nemt for dem, at han så også kan løbe sådan nærmest og grine. Altså han bliver sådan lidt et legebarn. Ja. Og det synes jeg jo også er, det er da også lidt ironi, egentlig. Ja. Ronny Larsen. Han kan også godt rende, og Louis også lidt. Altså. Og det er der jo i det der Spar bedste hold. Nu kommer vi alligevel til at snakke om Danmarks bedste sidste år. Og det er nok svært at... Det kan man ikke undgå. Nej, men det var jo sådan noget. Er man foran med mere end 2, så kunne man også godt lige at lægge den op i luften, smide den modsat og lave lidt lir. Ja. Og det elsker vi. Det er da fedt at se. Det er det. Er der andre ting, du sådan tænker i forhold til vi vil? Blev vi færdige med at runde Sejr Pedersen af? Vi fik vel egentlig ikke nævnt alle 6 hold. Vi nåede Grafisk ID og det tidligere Flisebørsen. Hvem blev 3'er? Waltech. Hvem? Waltech. Ja. Dennis Julesgaard, Stævns målmand der. Ja. Og
ellers så er det almindelige hold, Walltech. Jeg synes, man må ikke være enig med Martin, eller uenig med Martin Elund, fordi jeg er kanonmand. Men han sagde til mig, fordi han synes, de stod for meget i forsvaret, da han var oppe forbi os. Og jeg synes, de er bedst der. Jeg synes virkelig, de er gode defensivt med Blå og Julesgaard som de bærende, og Elund som også er tovejsspiller, men de står bare godt dernede. Særligt de to af dem, synes jeg virkelig tager fra defensivt. Ja, så spændende hold. Meget. Og femmer, det blev TA Varmeteknik, kan jeg ikke huske rigtigt. Ja, det er rigtigt. Og så Året af Jesper Frederiksen. Stævn spiller. I kassen. I kassen. Han må have sparket noget ind. Havgod. Begge veje. Begge veje. Overraskende. 2 spillere. Ja. Det kan gå hen og blive meget sjovt for dem. Det overrasker mig ikke, at han var god. For lige at... Nej. Men det overrasker mig, at han stod i kassen, og det overrasker mig, at han spillede i midten fremme. Ja. Det var lidt... det er ikke hver dag, vi ser det. Nej. Men spændende. Og så var det så så var det Stark Brande, som var et lokalt hold med Henriksen i spidsen. Måske ikke med deres helt sådan normale vante hold. Blev femmer. Og så De gik døde hen ad dagen. De spillede virkelig godt. Og så El Darnæs til sidst. El Darnæs. Den inkorporerer jeg. Og så springer vi videre. Vi har Sparkassen Danmark Cup lørdag er et sølvstævne. Der er 20.000 rangliste point på spil til en første præmie der. Favoritterne er vel langt hen ad vejen de samme. Hvis vi kigger totalt set. I forhold til Krisabolig debuterer. Duas Bolig debuterer, ja. Mitek debuterer. Jeg synes faktisk... Der er faktisk mange hold. Langbækgård spillede vel heller ikke i... Jo, de spillede. De spillede. Men jeg synes virkelig, at vi har jo vel været de eneste 2 hold, vi kommer til at mangle efter den her runde, der er startet sæsonen. Det er bare Bedste Thy og Nørre Tømmer Snedker. Sådan lige ved første øjekast. Er man også i gang, var. Og det er eddermame stærkt, at vi står der. Kan du guide os lidt ind? Kan du løbe strukturen igennem? Har du styr på den dagen? Ja, det har jeg. Nu er jeg lige hoppet ud af den, men det går så hurtigt, at jeg er inde på den igen. 1 og 2. Etterne går videre til det, der hedder semifinalpuljer. Toerne spiller en mellempulje. Ja. Det er sådan, at pulje 1, 2 og 3 bliver afviklet først. Ja. Så toerne spiller en mellempulje mod hinanden. Ja, af 3 hold. Af 3 hold. Korrekt. Hvor at etterne, altså vinderen og toeren af de 2 mellempuljer, der totalt set vil være over dagen, de går med ind i semifinalpuljerne. Så man sorterer en fra i den mellemrunde. Yes. Godt. Og så spiller man de gode gammeldags placeringskampe efter semifinalpuljerne. Semifinalpuljerne består jo så af 5 hold. Altså 2 gange 5 hold. Ja, 3 vindere. Altså 3 etter. Og så vinderen af mellemrunden og 2'eren i mellemrunden. Lige præcis. Og det udmønter sig så senere i 2 semifinaler. Og en 5. 6. pladskamp, en 3. 4. pladskamp og en finale. Slut 21. 44. Fantastisk. Dejligt. Lørdag aften. Dejligt. Godt tidspunkt. Det er altså stærkt. Og jeg må sige igen, ros for, altså kommer fra et sted, hvor der lige har været en finalerunde. Jeg siger ikke, det skal være forskelligt hver gang, men det er fedt, man lige får taget mødommen i den her sæson også på den anden struktur. Helt enig. Med den der finale til sidst. Ja. Og der vil altid være del af holdning om, hvad der er rigtig forkert. Det kan vi også bruge en podcast på et tidspunkt. Det kan vi. Helt sikkert. Hvis vi skal vi snakke mere om Sparkassen Danmark Cup. Hvem? Nævn 3 favoritter. Ja. Fantastisk tidspunkt, jeg lige hoppet ud af puljerne. Jeg kan også starte. Ja, du starter. Jeg kan give mig den selv. Så tror jeg, at Saxo Advokater løfter deres niveau. Og så tror jeg, at El Darnæs spiller sig til en bedre placering, og det vil sige top 3 i hvert fald også. Og så er det enten Duas Bolig, som er ukendt for mig, eller Krisabolig. Og der dækker jeg mig helt ind med at nævne 4 hold. Men jeg synes, de
Så vi snakker top 4 lige nu. Ja, så jeg endte så på 4 i stedet for 3. Til det stævne. Okay. Jeg siger simpelthen Eldanes. Ja. Jeg siger Carl Ising. Jeg Jeg siger Stark Brande. Ja. Og Hvem hiver du med? så hiver jeg TA i varmeteknik. Hvor er det fedt, at vi kan nævne 3 forskellige. Og det er bare et tegn på, hvor bred toppen er, tror jeg. Det kan være, vi er dumme. Ja. Herregud, det kan også være derfor. Men, og der er helt sikkert nogen, vi kan nævne, som så ender der. Det er vi også. Ved det. Men hvor er det fedt, at man ikke bare sidder og er helt sikker på, at det her det er de 4 bedste. Bum. Så var det sgu kedeligt. Ja da. Mega fedt. Absolut helt enig. Hvis vi skal snakke en lille smule videre. Vi har været lidt inde på, at der er ufattelig mange hold i år. Ja. Vi starter ud med et stævne, hvor der er 30 tilmeldte hold. Korrekt. Den kommende weekend er der... Der er 30 igen. Der er 30 igen, ja. Og så kommer vi til din weekend. Der er udsolgt. Der er venteliste på 6, så der er 25. Ja. Eller er det 24 hold, du har? Ja, og jeg har jo en fornemmelse af, at vi kommer i hvert fald over 30 i Horsens om lørdagen. Det gør vi. Og det tror jeg også er vigtigt at sige til stævnearrangørerne, at ligesom han havde gjort i weekenden, René, og det er måske også noget af det, jeg selv kan blive bedre til, for at smide mig selv under bussen, men det er så vigtigt, at man får de lokale hold med endnu. Det er vigtigt, at man får lokalområdet med, så det ikke udelukkende bare skal komme af sig selv. Det er vigtigt, at man kommer ud, ligesom Horsens har gjort også. Altså, de har altså også bare fået nogle lokale hold med indover. Der var også nogle Vildbjerg hold med her. Det tror jeg er enormt vigtigt. Ja. For sporten også, for at der er noget lokalt hold, de kommer og kigger på. Helt enig. Er vi ikke der, hvor vi begynder at skal snakke den her podcast, første afsnit, en lille smule hen? Det tænker jeg lyder meget fornuftigt. Som sagt, helt nyt format. Vi håber, I glædeligt kommer til at tage imod. Har I nogen inputs til gæstedeltagere, spørgsmål og navn til podcasten, så byd endelig ind på Facebook, kommentarsporet, på YouTube, kommentarsporet, eller på mail info@indefodbold.dk. Vi håber at kan nå meget længere ud, end vi i forvejen gør, og vi når ret langt ud allerede nu. Men det skal gerne være med til at fortsætte den vækst, vi har været i de sidste mange år, og håber, at I vil tage godt imod det. Og ellers så er det også helt i orden, så har vi forsøgt, og om ikke andet. Enig. Og så slutlig igen. 2 ting. Det er ikke mig og dig hver gang. Vi skal have nogle spillere indover. Vi skal have det indover. Det bliver fantastisk. Og så husk nu derhjemme og køb billetter. 17. januar. Forum Horsens. Få den købt. Det bliver fuldstændig magisk. Enig? Helt enig. Tak for i dag, og på gensyn. Enig.